magt til unge, der gider. Man stiller selv sine egne grænser, så det handler om bare at ture og gå ud over dem. Også ligesom gider hele Danmark, og ikke bare storbyerne. Når vi tager en tur på havnen, det er det, vi kalder for en havner deroppe i Tyron. Så tager vi en øl med, og så går vi og snakker. Man kan fx også være sådan, nu mødes vi og bygger en sofa, eller det ved jeg ikke. Og så gør man det sammen, og det er jo også et fællesskab, at man så kan sige, nu har vi lavet den her sofa, nu sætter vi os i den sammen, og nu sidder vi godt, og den har vi lavet selv. Man gør det ikke for at tjene penge, man gør det, fordi det er noget, man brænder for. At der er nogle unge, engagerede frivillige, der har lyst til at skabe noget. Og det behøver heller ikke at være sådan, at man skal være bedst til det. Det giver os bare lidt mere klarhed. Og det der, at jeg sådan kan blive mig og være mig. Så jeg hører til, og jeg er noget værd, og jeg er ikke bare en eller anden plet på den her jord. Altså, vi skal selv leve i den fremtid, som vi skal skabe. Det er os, der er fremtiden.